Hej, jeg vil i den her video demonstrere, hvordan man kan optage en lyd i Reaper, og hvordan man gemmer sit projekt, så man har styr på, hvad lydfilerne hedder og hvor de ligger henne. Jeg starter med et tomt projekt, højreklikker, vælger Insert New Track. For at få lyd ind på sporet, skal det armeres, det vil sige, at jeg klikker her, så kan jeg se nu, at der kommer signal ind, og jeg er klar til at optage. Det bliver ikke optaget noget, før jeg trykker på Record. Så vil markøren begynde at løbe, og jeg kan optage noget. Hvis jeg bruger computerens interne mikrofon og højtaler, så vil det hele begynde at hyle, hvis jeg trykker her. Hvis jeg vil undgå hyl, kan jeg gå ned og mute mit masterspor. En bedre løsning er dog at bruge nogle hovedtelefoner og en mikrofon gennem et lydkort eller mikrofonen i et headset. Nu vil jeg prøve at demonstrere, hvad der sker, når jeg lader den køre, trykker record, venter lige, til markøren begynder at rulle her. Så optager den alt, hvad jeg siger. Jeg tager også lige et klap. Sådan. Jeg vil nu trykke på stop. Sådan. Når jeg trykker på stop-knappen, så bliver jeg spurgt, om jeg vil gemme det, jeg har lavet. Og det letteste er jo selvfølgelig at se save all, men så har jeg ikke styr på, hvor det bliver gemt. Så bliver det gemt i den standard mappe, som Reaper har til det. Så en bedre idé er måske lige at sige rename til det her, så man ved, hvad det er for noget. Så jeg giver den et navn, og det er bare en testoptagelse, jeg har lavet her. Og den tager også stilling til, hvor jeg kan gemme det henne. Det er måske ikke så vigtigt. Det er faktisk ikke så vigtigt i første omgang. Så man kan bare her vælge at sige, okay, gem du det lige ud på desktop. Der vil også være en mappe inde i dine dokumenter, der hedder Reaper Media. Det kunne også være der, den som standard vil gemme det. Det tror jeg faktisk, den vil gøre for de fleste. Nu siger jeg bare lige save. Det tror jeg faktisk, sådan. Det gør for de fleste. Nu siger jeg bare lige save. Så siger jeg save all. Nu har jeg gemt det, og jeg har klikket stop, og jeg kan fjerne og mere af sporet. Jeg vil også kunne høre det, hvis jeg afspiller det. Men det, der især er vigtigt nu, det er, at jeg vil gemme hele mit Reaper-projekt. Og når jeg gør det, så skal jeg selvfølgelig tage stilling til, hvor det er, jeg gerne vil gemme det henne. Jeg vil måske gerne have en mappe til det. Nu kalder jeg lige det her for en testoptagelse igen. Og jeg navigerer altså hen til den mappe, hvor jeg vil have gemt mit Reaper-projekt. Men så sætter jeg flueben her, Create Subdirectory for Project. Det betyder, at Reaper vil lave en undermappe, hvor den vil gemme alle tingene i. Og så kan jeg vælge mellem Move All Media into Project Directory, eller Copy rather than Move. Hvis jeg ved, at den her lyd, jeg har optaget, kun bliver brugt i det her ene projekt, så er det en god idé at vælge Move. Hvis jeg har brugt en lyd, som jeg også kunne have brugt til nogle andre ting, så er det smartere at tage en kopi af den. Så ligger den bare to steder på ens harddisk. Den fantastiske lyd, jeg lige har optaget, bruger jeg ikke andre steder, så jeg vælger Move All Media. Så nu siger jeg Save, og det tager så lige et øjeblik, og vi kan så lige se, hvad der skete. Ja, nu navigerer den til mappen, som jeg gemte i. I kan se, her ligger der en mappe, der hedder testoptagelse. Hvis jeg klikker ind i den, så ligger der både selve Reaper-dokumentet, men der ligger også en undermappe, der hedder Media, hvor selve lydfilen befinder sig. Jeg har nu altså styr på, at hvis jeg blot tager hele den her mappe, der hedder testoptagelse, hvis jeg giver den til nogen, eller skal dele den med nogen, så hvis de får alt, hvad der er i den mappe, så vil de kunne åbne hele projektet. Og jeg har styr på, hvad mine lydfiler hedder, og hvor de ligger henne.